Leo! Leo? Ja, Leo, ja, man, helt klart. Leo, jeg skal bruge din hjælp, det er jeg nødt til at fortælle dig, fordi det næste sang, det er ikke... Vi har ikke skrevet den endnu, Leo, ikke? Nej. Så vi skal finde ud af, hvad den skal handle om. Har du en god idé? Ved det ikke. Er der et eller andet, du synes er sjov, eller noget, du godt kan lide at lave, eller et eller andet? Jeg kan lide at lege. Hvad kan du godt lide at lege? Tik. Tik! Ja! Tik. Ja, det er sådan noget... Du er den, er det ikke rigtigt? Jo, præcis sådan noget der. Ja, det er sådan noget der. Leo! Det kan jeg også godt lide, det der. Okay, vi skal lege lidt tik med Leo. Okay. Så, ja, hvor skal vi så hen? Hvor vi skal til hen? Ja, nu er vi lige her. Nå, ja, men okay. Hvis vi nu skulle lege med grineren, der var et eller andet grineren ja, sted. vi finder på et eller andet langt væk, ikke? Ja. Er der nogen? Okay, hvor tager vi hen? Okay, hvor skal vi hen? Spanien. Spanien! Spanien. Jeg elsker Spanien. Der er varmt! Der er varmt jo. Ja, det er pissegodt. Okay. Okay, og hvad? Jamen så, okay, vi tager til Spanien, vi leger tik, og vi er helt oppe at køre og lever helt vildt og sådan noget. Men lige pludselig, nede i Spanien, ikke, der sker der noget sindssygt. Sker der noget sindssygt? Ja, der sker noget sindssygt. Hvad sker der? Jeg ved ikke. Det ved du ikke. Nej, jeg ved det ikke, Nå, okay. Hvem ved det så? Altså, Hvem? er der nogen, der ved det? Altså, nogen, der har... Hvad sker der nede i Spanien, guys? Et eller andet Ved du det? sindssygt. Okay. Hvad sker der nede i Spanien? Hest. Hvad siger du? Kommer der en hest? Kommer der en hest? En enhjørningehest? En enhjørningehest. Det er sgu da Oh mærkeligt. my god, jeg var altid lyst til at sådan, være sammen med den og ride på den og... Der kommer midt ind i den leg, der kommer En enhjørningehest, der bare sådan Det er underligt. tager mig med. Jamen, det kan vi gøre. Det er en god... Det er jo ret sindssygt, er det ikke rigtigt? Ja, det er rimelig sindssygt, ikke? Ja, det er virkelig sindssygt. Er I klar? Folkens! Er I klar? Jeg føler mig hjemme på jeres hjemmeside og vil sige mere om min CEO. Jeg har lige snakket med en syg fyr, han står lige der, jeg har nede og leve. Præcis, det er ret så sjov. Alle ved Leo styrer Nakskov. Det er jo klart, det giver den gas. Prøv nu se Leo, du er godt tilfreds. Ja, han er godt tilfreds og giver den gas. Når jeg er ude med Leo, bliver jeg helt mas. For han er hurtig til ting. Ja, han er hurtig, han er fast. Præcis, det står der på Leos mave. Hold da kæft, det er en rigtig dejlig gave. Er I klar? Det gør det, som vi plejer. Sammen med Leo, vi tager ud og leger. Vi